22 to Oxford Circus. Ruvini Gardens. Putney Pier. This bus will wait for a short time for a change of drivers to take place. St Mary's Church, Putney Pier. To Oxford Circus. Bridge. Alight here for Fulham Palace.
22 to Oxford Circus. Putney Bridge Station, Fulham High Street. To Oxford Circus. Munster Road. Oh, what? Like, not shutting the kitchen, shutting the whole thing. Yeah. Including the hotel aspect. Parsons Green. Oh, that's so bad. 22 to Oxford Circus. Y luego en la mañana fue cuando ya no tenía internet. En algún momento de la noche se nos fue el internet. Y entonces yo no podía checar el resultado. Y a mi hermana me mandó un mensaje por ahí de las, no sé, por ahí de las 12 de la mañana. Parsons Green. Y me dijo, ¿qué crees? Y mi hermana me contó, yo por lo menos. Iba a encontrarse en algo fácil. Irene Pero Road. quiero decirle a mi mamá. Mi roomie, que es el jefe de grupo, Víctor, que es de Arsenal. Y va a ir, güey. Su puta madre. Y yo, ¿puedo le dar un plus one? No
Y luego yo siento que 22 pick me, pero a la to vez Oxford lo Circus. lleva más lejos. O sea, haz de cuenta que pues eres súper inteligente. Creció en Arsenal, por eso pues le va al Arsenal, ¿no? Y ahora vive en esta zona. Y Arsenal, haz de cuenta que Arsenal y Chelsea son como Chivas y América. O sea, son los enemigos clásicos de Londres. Wandsworth Bridge Y Road. entonces pues él odia a todos los de Chelsea, ¿no? O sea, no los odia pues, pero hay como esa rivalidad que te dije. Entonces pues él después se entera que yo soy de Chelsea, platicamos, ahí siempre me echa carrilla, ¿no? El partido pasado Chelsea perdió 5-0, una madre así, o sea, fue horrible. Van a jugar el domingo y no sé qué. Entonces su novia, güey, es de esas viejas que como de, pues yo no voy a Chelsea, pero nada más para llevarle la contra a ese güey, ¿sabes? No realmente. Lo cual, o sea, yo voy a Chelsea, pero pues ella es inglesa, pero le vale el fútbol, o sea. Pero repito, a la vez sí se compromete porque conmigo ya fue a un partido de femenil, porque Víctor fue como de, ay, ni es cierto, ni eres fan, porque si fueras fan pues irías a partidos y no sé qué. Y literal, yo voy la morra que no pues está ahí yo tratando de hacerme un huevo. Y ella, pues voy a ir con chinga. Y yo, ¿qué? Entonces, pues así fue conmigo al de Chelsea Celtic, creo, o no me acuerdo, a uno, pues que fue esta semana. Y fuimos, y mira, a mí sí me cae bien, o sea, pero no es como mi tipo de amiga, ¿sabes? Para empezar es como 10 años más grande que yo, lo cual no sería un problema realmente, yo tengo amigas que son más grandes, pero sí es como de esa generación medio, o sea, como medio, que hace comentarios que me quedan como, a mí qué, ¿sabes? O sea, es de esas cosas de, bueno, es que yo soy ni me maquillo. O sea, si el caso no se te pongo horrible, pero ¿por qué no me maquillo? Porque ya está. Y yo con 6 capas de maquillaje, ¿no? Rumble Road. Y yo como de, güey, a mí qué, o sea, me da la pena. Güey, yo en drag, güey. Y yo, ok, ¿sabes? Ese tipo de cosas. Y, pues, o sea, mira, yo tengo zero shame, yo desde voy y me tomo fotos, me tomo videos y me vale madre. Y yo como, ay, ya todo el mundo dice, o sea, si no tienes fotos, pues es como si no fuiste. Y yo como, a ver, o sea, si te cago, está bien, pues, pero ¿para qué chingo me quieres venir, sabes? O sea, pero a la vez, el tiempo que estamos ahí es súper de huevos, ¿no? Y es súper linda conmigo. Y dices, ay, no, es que me hace muy padre, que hayas viajado tanto. Y no sé qué, y esto y aquello. Y es como de, o sea, me cae bien, es súper agradable. Pero luego ese tipo de comentarios que como, ¿qué contigo? Y repito, o sea, sí fue conmigo y también va a ir conmigo al que es contra Man City. O sea, no sé si nada más lo hace para chingar a Víctor o si realmente le interesa. No sé, güey, o sea. Y mira, si lo estoy haciendo para Oxford Circus. dale, pero no, miro, güey, o sea, yo también aquí empecé a hacer todas mis andadas. Y realmente no sé real, pero me da un pedo. Pero pues ya, pero esa relación no la entiendo porque digo, güey, ¿qué pedo? O sea, ese güey a veces trabajo le cosas que es mi novia, ¿sabes? Y me dice, no, pues ya sabes, ya sabes y yo,
bueno con el equipo A de Arsenal, es bueno, ¿no? Pero perder que ni que no tengan idea. Estamos ahorita estando la neta, padre. Pues si no, ya bueno, que van a echar pero no 22 quiero aspirar. to Oxford Circus. Ay, pero bueno, ese es mi momento FIFA. Obviamente, el título del Real Madrid. ¿Será que voy? ¿Será que voy? ¿Será que voy? ¿A Madrid? No, ahorita no. Déjame organizar mi viaje a México, güey, y ya después nos vamos a ver. Espérate, pues sí, Oye, y en mis otras cruces, güey, todos son cruces conmigo, güey. Estoy odiando, güey, soy irregular, pero no tengo la Edith Road, World's End. de ir al doctor. Pero, güey, soy súper irregular con mi periodo. Ya de una manera que me genera mucho estrés y sé que probablemente es el estrés porque me hace irregular, pero soy irregular me genera estrés, ¿sabes? O sea, es un ciclo sin fin. Es un ciclo vicioso recto, güey, pero es un ciclo de ya. O sea, ya por favor. Porque me siento, tengo todos los síntomas, ¿sabes? Me siento como una mala, de repente es cólico, porque ya hay 22 to Oxford Circus. Y así llevo una semana. Es súper grave. De que 1 o 2 días de diferencia, bueno. Pero ahorita ya me voy a echar una semana. Pero pues esa es la historia de internet, mi señal. Overy Street, World's End. Ahora sí, con tráfico. Ay, pero me comí una deliciosa crema de coloco. Muy rica, la neta. Tengo una deliciosa garrafita que voy a comer. Mira, no, qué rico. También me metes un altavoz y con unos que estoy callado. 22 to Oxford Circus. Beaufort Street. ¿Será hoy en día más buen día? Pues vamos por el lugar donde hay una tienda funcional y digo, oye, ¿por qué la tienda funcional? Pero no está tan cerca de mi destino final. Una tienda de segunda mano. Una paca, pues. Y dice, será hoy el día, pero no, ya no fue, ya no fue. No, 22 to Oxford Circus. Ay, güey, quiero que arreglen el internet. No quiero que me lo porque me van a ayudar. Pero, güey, qué aburrida todo el fin de semana sin internet.
qué me voy a hacer? Voy a tener que... No, güey, porque sabes qué, o sea, entonces a tener wifi, Frankfurt Street. igual invitado, o sea, por ejemplo, ahorita ya estoy inventando que voy a ir a estar comprando todo antes de pasar a la otra y lo quiero hacer en su casa. 22 Y luego to todo el Oxford tiempo. Circus. No mames, o sea, me da poder, güey. Me va a salir más caro. Y yo estoy pensando mañana qué pedo con mi vida. Ay, no como chocolate. De hecho, mañana ya estoy pintando uno. Old Church Street. Tengo pilates a las 11 y de ahí pues voy a ir a desayunar. Ajá, y luego qué, güey, el presupuesto todo por qué. Ay, no. Ay, me encantaría. Me encantaría. Cibercafé no me caería mal. Güey, ¿qué pedo con los cibercafés? Eran un gran 22 to Oxford Circus. Tampoco en España y eso siempre me ha generado un chingo de si yo no tengo una impresora y quiero imprimir algo, güey, no hay manera. Det er så sygt, hvordan de bare lige laver Si yo quiero udvending der, ikke? comprar una... Altså, No, yo quiero comprar una hoja jeg synes jo, det er bare sådan, at være haverum, altså. No hay, el concepto de papelería de voy a ir a comprar un lápiz y una pluma, no hay. Comprar plumas y esa madre, o sea, hay una madre que se llama Ryman, pero es como súper sofisticada, o sea, eso sí supongo que sería como Office y solamente imprimen de que, y no, ¿sabes? O sea, no, voy a empezar a trabajar con un poco de eso, no. Por eso, si no... Y yo, ¿qué pedo con las papelerías? ¿Dónde están? Me acuerdo de esas situaciones de que en España decía, ¿qué pedo si necesito imprimir algo, güey? O sea, ¿qué pedo con sus vidas? No sé, Så skal vi både derinde, så det er jo, hvis de har længere linjer, den her går. Der er nok en, der kan Y ahí te va otro, güey, que me encantaría que viera. Que eso no sé si es algo de la capital o si es algo de allá. Pero una pollería, güey, donde te vendan el pollo como lo quieres. O sea, ubicas que en México puedes ir a la pollería y te dicen que cuando allá Ej, ganamos så regner det. güey. O ya te lo dan así aplastada. Y Ja. güey, o sea, ese tipo de cosas hay que ver. O sea, no hay manera. O sea, tú tienes que ir ahí 22 pegado de güey a mí. to Oxford Circus. Obviamente nos queda igual. El concepto de pollería me encantaría porque sabes que de carne sí hay, o sea, carne de res, de carne de cerdo sí hay, pero carne sí hay, pero Chelsea Old Town Hall. ¿sabes? O sea, todo el mundo. 22 to Oxford Circus. Aplicaciones para trabajar, cosas así, todo eso. Y imprimimos esto en la cocina. Otros Vision Board, pero no es la única, ¿verdad? Bien, yo he visto otros Vision Board y llevaba ya hasta que video. Nej. Det er virkelig rodet. Ja, det er bare gang, jeg må sende snaps, så der er altid rodet. Ja, altid rodet. Nu har jeg kun været der 2 gange.
Og der er rodbænker. Og der har været råd. Ja. Se, så sender hun billeder af sådan noget her, hvor det sådan, så har hun sikkert rullet op, der kommer gæster. Ja. Nej, ellers så sender hun aldrig billeder der for sport, fordi det plejer bare aldrig at være så fint. Altså, hvad er det, jeg skal ud for hjemmefra? Jeg skal bede en pæne, men jeg har ikke noget til på. Altså, jeg skal ikke gå altid sådan ligge. Sådan nogle sorte, ikke en træning som dig, men sådan Ja, det ja. Ja, lidt frem til det. Det går en altid. Og så hvad du gør, vi vil ikke til noget, Morgan Street. Ja, altså er lidt ja. dress. Og så var hun sådan, det ved hun nemlig godt, så derfor hun om hun sådan, så hun sådan, over til den der kjole på der. Ja. Eller det, når kommer de for længst. Det er sådan en sort kjole, så er det noget på. Ja, det var bare sådan en sort lang stram. Ja. Ikke at den er så frisk, men Ja, ja, det er en kjole, der er ja. Alle de butikker, jeg vidste overhovedet ikke, hvad nogle af dem var, før man kom her. Det er den dyre, hvor butikken er. Jeg bruger det, jeg ikke købt det fra. Jeg kan vinde det. Jeg har heller ikke særlig mange af dem, jeg har været inde i. Nej, heller ikke mig overhovedet. Så var det inde bare fordi, jeg sådan, bare sjov ting. Ja, men der er også bare rigtig mange, hvor det bare står de der damer, der bare arbejder. Ja, det var Det bare står, og så bare sådan noget. Ja, og det gider jeg ikke gå ind til og kigge, Nej. fordi jeg synes, det er fucking akavet. Det bliver overvåget lidt andet. Ja. Jeg tror bare, det var bare gas. Ej, oh, sorry. Og jeg så navnene på kattene. Nej, det var ikke sødt. Hvor er det? Ej, det er det sødeste. Nej. Se her. 22. To Oxford Circus. Ja, det er også. Ja, hvad hedder det der? Ja. Mark, Shelley, Percy, Meryl, Venus, Ej, nu har jeg været sød. Er det her? Kan vi lige godt komme af? Jeg ved bare, at alle får til en enig er, Ja, hvis det er ja, godt. det ruller rundt. Nå, så næste uge, der kommer Niels og hvem kommer der? Niels og... Altså, det er Michael Side. Ja. Niels og... Ja. De så skide ud. Jeg har det her. Ja, jeg har set på mig. Lis. Nej, det er rigtigt. Lis og Niels. Ja. Og han er godt nok en lille scrub der. Nej. Hvor tit er de egentlig over? De har været her en gang før. En gang før, så det er anden gang, de kommer. Ja. Duke of York Square. Men er du klar på at tage ved siden af Sparky? Er du klar? Ja. Er det virkelig? Ja, det er det. Ellers må du bare sige til. Jeg siger, så må du bare sige til, at Ja, ja. har en dag. Jeg vil i hvert fald gerne. Bare lave et eller andet. Ja, men så kan du kæmpe bare sådan et eller andet. Ja. Og hvis du har heller ikke været søvn på mig. Eller sådan. Nej, ikke sådan med. Det vil jeg næsten bruge til. Ja. I morgen simpelthen på spæreophold lige nu. Okay, Mathias, hvad er den på nu? Den er stadig på 68. 22. To Oxford Circus. Klokken 14:53. Eller 17, jeg ved ikke. Ja. Jeg står ikke på.
Copenhagen Gardens, Sloane Square. Kender du nogle af dem her, jeg har på? Men kender du Johannes? Det ved jeg ikke. Jeg kender ham ikke. Det er, han hedder Elias Gymnasiets ven. For mange år Så er det nok siden. derfor. Ja. Jeg kender ham arbejder med. Men ham er jeg sådan en god ven. Det kender han også. Men det er kun fordi, at han fra Sverige, en der spiller fodbold, men han spiller i Mellemøsten. Hvad skal jeg også? Han er en af mine bedste venner, faktisk. Jeg aner ikke, hvad det er. Nej, Anton hedder jeg. Jeg er i klasse. 22. To Oxford Man går i Circus. folkeskole med. Jeg har været med på grund af masser. Ja. Ja, det tror jeg det. Ja. Ja. Det er det. Og det var hjemme hos Oscar igen. Selvfølgelig. Bøsser lige på. Ja. Har du mange flere ting? Sloane Street, Sloane Square Station. Har du også ude? Ja, Mørk, og så en, der hedder Tia. De blev gået, jeg har gået folkeskole i. Jeg tror godt. Jeg ved ikke, hvorfor hun er der. Nej, det er bare Frederiksværk. Ja. Hælder derovre. Ja. Pond Street. Han er virkelig dårlig. Er det ligesom Pia? Some of the thinking. Nej, Mærker? nej, det er ikke bare fordi det er Very well, thank you. How's Det things? føler jeg faktisk ikke er en type. Jeg føler, han er meget sådan... Det er det, jeg kan ikke Okay. være sammen med en dreng, der ikke kunne OCD. Nej, Altså, det er min hjerne. det fungerer ikke så. Den ud. Oh, no way. Altså, Lasse havde fandme ikke OCD. Han var godt nok renlig nok. Altså sådan, men, Ja. men det var stadig... Jeg skulle stadig nogle gange sige til ham, vil du ikke lige præcis gøre det? Ja, Eller, men altså, det du ved, skal bare... Hvad sker Ja. der lidt ud? Eller, altså, et eller andet, ikke? Også når vi kom hjem udefra, hvor... Oh, no. Og det var han var mega renlig. Var det? Ja, Det er dejligt. sygt renlig. Han havde en renlig sag. Har du nogensinde oplevet, hvor du bare fik sådan rigtig... Yeah, one second. Nej, ikke som jeg har sådan... lagt mærke til at få Altså, Ja. det har været så slemt, at man er sådan kunne... Ja, Let's see. jeg har lagt mærke til det, og sådan tænkt over det. Ja, ja. Har du det? Nej, altså det er ikke fordi, det var klamt. Altså we sådan, could at do mine Wednesday. fortæller, hvor det Or I could do the computer shop tomorrow. I'm really go away anyway. Nej, jeg forstår. Tænk på det. Så nej, altså, så vil jeg slet ikke sige, at det har været den, men det har nok bare været fordi, at vi havde haft måske 6 om morgenen eller et eller andet. Det var så Men det er altså, der var Carsten og ham, ikke også? Ja. 6 om morgenen, og så havde jeg været i bad eller et eller andet, jeg ved det ikke rigtigt, og så havde han... Yeah, okay. Ja, okay. Fordi han ikke havde nået det, jeg tror, han var syg, og så gjorde vi det igen. Men jeg har ikke tænkt over det. Altså sådan, Nej, du har ikke været sådan, men det det er her. bare sådan, at jeg ved, at den ikke var 100% ren. Det er jo sådan noget, Yeah, fordi jeg sure, tænker. okay. Yeah. Can we do Wednesday? Ja, det forstår jeg godt. Men Men også på sådan nogle ting, jeg synes, Ja. det skal du være. Ja, men hvor der er pigerne, eller nogle af dem, jeg kender, virkelig bare fortalt historier, hvor de bare sådan... Nej. But Wednesday or Thursday, in the Nej. principle. Der er også meget sådan, der har jeg også sådan lidt... Altså, der har jeg også sådan noget rengøring, eller bare sådan en ting. Sådan, ja, altså, det skal være... Pas på, altså sådan, det kan gå galt, og... Ja. Og, ja. Yeah? Ej, men jeg kan slet ikke. Nej. Altså, jeg har kun... Okay, perfect. Altså sådan min Ja. ekskæreste. Ja. Jeg skal ikke gøre det med en eller anden måde. Jamen, Yeah, nej, yeah, if you can, Altså, just get back to me as soon as possible. Umuligt. Ja. Umuligt.
Og jeg forventer heller ikke, at de gør det. Okay, Nej, tak. Sådan der, sådan, fordi jeg sådan... Der er jeg ikke ligesom Bessa. Cheers. Der er sådan, det er Yeah, pludselig that's sådan, already er vildt nok til at gøre det. Ja. Men alligevel sådan, nogle dage kan man også føle, at man ikke selv har lyst til at få det gjort. Ja, ja. Man ved, hvad der rent faktisk føler man sig 100%. Ja, så tænker man over de steder, der Ja, så er det bare sådan meget, så bare ikke så lidt lige meget. Ja, så lyder vi i hvert fald ikke op. Ja, det overtænker man. Ja. Og det er jo ikke, at tænke på det. Ej, men Oliver han var Overcall. Ja, No problem. Jo. Alright, cheers. Ja. han åd mig. Nej. På en god måde. Ja. Der er nu også sådan der. Ja, ja, nej, han var virkelig, altså han var god. Ja. Altså han var ikke sådan sød. Underlig. Du ved, der er nogen, der gør noget. Ja, ja, hvor man sådan Der var en, jeg fik at vide. En eller anden ældre fyr, som han Ja. bokser og sådan noget. Han er meget pæn, tror jeg, der mange, der synes sådan noget. Jeg synes, han var pæn. Og der var lidt snak om ham og alt muligt. Så var der så en fra min klasse, jeg sammen med, som var yngre, som var sammen med ham. Ja. Og han sagde, at han gik ned på her, altså klart, at han gik ned på hende. Og hun tænkte bare, okay, Ja. gør det bare, ikke? Og så gjorde han sådan her, sådan med tænder, sådan der knipmærke, sådan han gjorde han her skravet. Altså sådan, han bed i Nej, hende, altså han gjorde han sådan her. Ja, Ej, hvor pænt. ja, Det er jo rart. det gjorde ondt. Og jeg var sådan lidt, så det er det, du kan gå ned og være rigtig sådan frisk på at gøre det, og man tænker, okay, Men du kan også faktisk til. men du kan også være fuck dårlig, altså sådan, du ved, Ja, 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 ja. det er nu, om du så gør det, altså. Ja. Au. 22. 2 Det er jo sådan smerte. Ja. Han gjorde også helt sådan lidt snart. Altså, hvor jeg var sådan lidt, altså, Ja. hvor mange har været sammen med sådan, der ikke er nogen, der har fortalt. At det gør Men man altså er ikke. du meget typen, som bare finder dig i, hvad der sker, eller kan du tør du godt at sige fra? Altså, jeg tror ikke sådan, jeg siger fra, men sådan, så gør altså sådan, Han tyder det. ja, eller sådan, så gør jeg noget andet, eller sådan rykker mig, eller sådan, Ja. du ved, et Ja, eller andet. jeg tror, jeg mener. Det er ikke sådan, siger det sådan direkte. Det gør også, der var sådan, altså yngre, der kunne jeg ikke lige sige fra. Ja. Så jeg var også bare sådan lidt, det gør det et sted, eller gør det, eller sådan et eller andet, du ved. Men jeg tror ikke at sige specifikt, at han lavede en fejl. For jeg følte meget, det var sådan der, og han ned det, han var bange for, Ja, at han det blev kan sur. han bare. Og så Lasse var den type, der kunne blive sur også. Men Oliver, vi var så gode til at være sådan noget hinanden, eller sådan Ja. noget. Altså, på en Ja, god for måde, sådan, ikke? Man skal så sig det selv. bliver bedre, når man siger. Ja. Jeg kan ikke snakke lige nu, guys. Så lad være med at ringe, for helvede. Vi ses. Ej, men altså, jeg er simpelthen... Jeg kan slet ikke. Nå, men i hvert fald. Ja, men jeg forstår det. Det er sådan, ja. Jeg tror, at jeg kan være på det, hvis jeg får samme betragtning, sådan, jeg kunne ikke rette på mig nu i hvert fald, eller sådan. Fordi det er så tydeligt, hver gang vi går sammen. Så, Men er der en fejl, du har, eller ikke en fejl, du har fundet med noget, som du sådan tænker, hvis han bliver ved med det, så... Altså, det er der jo altid, altså der er jo aldrig noget, der er perfekt. Nej, og også fordi man ikke kender hinanden. Ja, lige præcis. Altså, det er ikke noget, jeg kan godt for jo. Han er meget lille. Sådan der. Jeg tror lige, han er sådan, jeg tror, at du er usikker om det. Ja. Det kan jeg mærke på, ikke fordi han skal gøre noget ved det, men sådan, jeg håber bare, at det bliver bedre, sådan, med at han sådan, man fik tænkt på det. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Altså, det er jo lige meget, det er lige meget i den forstand, at han ikke kan gøre noget ved det. Altså, det ændrer sig jo ikke. Men ja, altså det ved jeg ikke, det tror jeg lige skal sådan, ja, det har jeg ikke helt sådan tænkt over nu. Men også fordi, Jeg bliver nødt til at redde den med mor. ja, forstår, som det ikke tænker på. Det er fordi, jeg kan slet ikke, jeg er bare sådan, når jeg hører hendes stemme, hun vil bare sige til hende, hun vil bare lige prøve. Det er min søster, der adder mig til hver lidt, nej, hun adder mig faktisk aldrig til at jeg må aldrig snakke om, når jeg prøver at ringe rundt. Ja, okay. Men min søster, hun ringer bare op til mig også med min mor. Men det er min mor, der siger det. Altså sådan alt lige så fint, men hun tør ikke selv at gøre det, fordi hun er ikke for at ikke se det. Ja, Og det er sådan, hun er bare så underligt, hvor det er sådan, hun tør
og der står Tilde og mamma, så ved jeg, det er Tilde, der er addet mig. Og det irriterer mig bare, når jeg ved det. Altså jeg er bare sådan, og så bare, de ved godt, jeg skal ud, jeg har jo sagt det til Tilde. Ja, og så alligevel. Ja. Ja, det er godt. Jeg synes bare, jeg bliver bare træt af min mor. Nå, det var mig. Men jeg selvfølgelig har jeg ikke gjort for, at han har en problem med det. Kan jeg finde noget at bruge fingrene? Altså sådan, men jeg tror, Det kom. jeg tror faktisk, han er lidt usikker over, at han har en migraine. Fordi sådan, jeg ved ikke, han er altid sådan, han har sådan taget lidt teten indtil videre, og sådan ikke rigtig sådan, altså jeg kan føle, at jeg selv sådan, gør et eller andet, ikke? Men sådan, han er bare, jeg føler altid, at han prøver sådan bare, sådan, han gør det bare. Altså han sådan, altså han giver mig ikke sådan plads til at gøre noget. Nej, Han okay. sådan, det er fordi jeg føler, at han er usikker. Hvor det har jeg så haft gjort, men så han sådan, prøver sådan lidt at tage teten og være sådan lidt, ja, jeg ved ikke, hvis du forstår vise, at han er, Ja, kan, altså, ja, ja. Jeg ved ikke, hvad du Jeg forstår Jeg tror godt, jeg forstår, hvad du Ja. mener. Men sådan igen, han kan jo gøre for det, og det er der ikke noget, jeg gør på siden. Altså, Alex, han havde også det. Ja, det sagde jeg. Altså sådan, jeg tror, den var sådan her lang, ikke også? Og så var den sådan, det der med, at den stadig hænger fast i underbuksen, så du får det der slap på maven. Det er sådan lige sådan, Ja, sådan, du ved, man løfter den sådan, når man sådan tager underbuksen over den, ikke også? ja, Den ligger her, så er underbuksen også lidt løftet mere op, og så sådan, og så tilbage med. ja, fordi den er stiv. Ja, en gang tror jeg, det er sådan, ja, fordi den lidt sådan, Det elsker jeg at gøre med, og det var den var stiv, fordi den var så stor, så det var sådan, det er sådan hammer, der var og så tilbage sådan der. Ja. Men jeg forstår godt mine... Ja. 22. Husk Lasses, den stod bare sådan direkte op. Oxford Den var sådan, Circus. Jeg kunne ikke sådan der, men så når den var blevet stiv, så var den bare sådan, ja. hvor at Olivers, den var jo så tung, at den, men det var så flot, det var helt lige, altså jeg kommer aldrig til at sige noget til sådan noget. Den var helt lige, og det var, altså Ej, den det er var også også sådan lidt tung, sjovt. så den var så flot. Ja, der er... det snit, ikke? Ja. Så ved I, hvordan Olivers fik sig ud i Danmark. Jeg tror også, at man kan mærke, at vi er nervøse. Ja, vi skal Nej. altså... Men du har aldrig haft en kæreste. Nej, jeg har noget med kæreste. Nej, men du har... Hvem har du Situationships, bollet ikke? med? Nu har du hørt mine. Ja, jeg hørte, altså... Ja. Det kan jeg. Ja. En, der hed... ham der herovre. Som Ja. hed... Pedro. Han hed... Nå, jeg ved ikke, hvad han hedder. Han hed Archie. Ja. Det synes jeg er meget britisk. Ja. Jeg ved, det synes jeg... Ja, det ved Er jeg det ikke ham fra Riverdale også? Eller hvad? Jo, det tror jeg. Ham med det røde hår. der. Ja. Jo. Men sådan, der var ikke... Det var bare sådan... Det var et ægte romance. Ja. Ingen kontakt efter, der heller ikke sådan... Følte helt knald eller noget. Nej. Og... Den første gang... Det ved jeg ikke om tæller. Det vil jeg ikke sige tæller. Så ligesom din telefon, altså sådan, Ja. den var inde. Ja. Nej, det ved jeg der er ikke. hurtigt Jeg over det. var virkelig fuld, så sådan, jeg kan ikke huske det. Men folk siger, at det skete, og han siger selv, at det skete, så sådan, jeg ved ikke. Jeg kan ikke rigtig selv sådan, så Er det ikke ubehageligt? Old Hart Lane. det var første gang. Hard Rock Cafe. Så meget, men det ved jeg ikke, selvom jeg synes, det tæller, men det er sådan. Ja. Og så, ja, så faktisk 3. Nej. Vi 3. Så var jeg sammen med ham der, som jeg ikke var sammen med. Ham der kaldte mig. Nej, hvad er det, han sagde? Har du kun været sammen med flere? Ja, 3. Det er du sammen med mig så? Ja, 3. Ja, kun 3. Altså, ja, jeg er også sådan. Men jeg tæller ikke Charlie med. Nej, det står ikke. Fordi at, altså, der var 3 gange, jeg troede ikke engang. Altså, du ved. Og jeg gider ikke engang give ham. Forstår du, hvad jeg mener? Nej, han tænker, Fordi at han bliver ved med at prøve sådan, du er bare super pikkert. Og jeg var sådan, bro, jeg har ikke engang rørt dig. Ja. Jeg har ikke engang rørt dig. Altså sådan der, du rørte mig, og Det var det, og så var det ude igen, og så var det færdigt. ja. Ja, jamen, jeg har ikke haft en kæreste før, men sådan, altså nu er det ikke for sådan praise og selv at snakke højt om mig selv, men sådan, altså, jeg har altid sådan haft det sjovt. Hvad har du? Jeg har altid sådan haft det sådan, jeg har haft det sjovt. Nu kommer vi det her, ikke? Ja. Men det er sagtens skulle sådan, Altså, du ikke vil have en kæreste, eller? jeg har ikke
Bath så Station. er det svært, og så kommer man i en periode, hvor man lige tænker, hvor er det her fedt, det her har jeg ikke kunne gøre, eller gå og Ja, snakke, det her jeg skal situation, tænke på skal nogen, eller ja, noget. det er Men så jeg ender tænkt man med at over blive før. fuld, og så ender man med at være ked af det, og så græder man over det, så bare Ja. Men jeg er også, altså sådan, jeg er personlig, jeg er sindssygt familiemenneske. Og sådan, jeg er altid meget attached til folk. Altså sådan, jeg er meget sådan, når jeg kan lide et menneske, altså sådan, min familie, ikke? ja. Så sådan, skal jeg hele tiden røre dem med dem. Jeg skal hele tiden blive sådan, lige sådan, hvad ikke hvad laver du? Ja, mit kærlighedssprog, det er sådan, at give, ja, physical touch. Ja. Men også sådan noget at give ting, altså sådan købe gaver eller sådan noget. Ja. Jeg elsker det. Ja, hvad hedder sådan noget? Det er ikke sådan ord. Ja. Ikke ord. Ja. Ja. Ja, der er min, ja, det, jo, mine er jo 22. berøringer. Ja. To Øh, Oxford jeg Circus. er også god til at sige det. Ja. Altså, nej, jeg er ret god til at sige det, synes jeg selv. Ja. Det var jeg i hvert fald med Lasse, den første. Altså, jeg falder ned der med. Ja, den første var jeg virkelig god med, men Oliver, der var det nok mere berøring. Okay. Fordi jeg havde det svært med, at han ikke var Lasse. Ja, ja. Altså, to be honest. Det var noget andet. Ja. Ja. Men noget af det her bare det her. Jeg synes, vi skal komme igennem de her. Jeg er ved at flyve. Ja. Og jeg skal ikke fortælle, hvad der kommer til at Ja, Market Square. det skal du. Du skal opdatere, når du er med familien, og du skal opdatere det mindste. Ja, jeg tror virkelig, jeg har en sød familie. Det er virkelig det sådan indtryk, jeg har. Det var godt. Altså, du skal tænke på, at jeg laver ikke en skid herovre, så bare der er det mindste, så opdaterer du mig bare. Ja. Altså, vi flyver rundt. Ja, vi gør det. Vi gør det. Ja, tak. Og det er fedt. Ja. Ja. Så der er TV2 Lorry dernede. Eller hvad end der sidder. Ja. TV2. Det kan det være. Lige over og sige hej. Jeg havde på en klub lige på de der røde Ja. lige fremme, ikke? Helt over i hjørnet der. Ja. Der var en klub, der både kom ind på en klub. Det var så ikke, fordi jeg ikke havde hele på. Men vi vidste ikke, at de ville sammen der. 22. Vi vidste ikke, vi ville To så vi Oxford havde ikke tænkt Circus. os at have hele på eller noget. Så kom vi ikke ind. Det var den grønne, det kan også sige meget øje, så kan man kigge tilbage der. Han var ret flot. Jeg lægger ikke holde mærke til mere. Men han er white guy. Det er din. Tak. Nå, men det var godt, jeg har mine briller på til museum. Ellers havde jeg aldrig fjernet det i dag. Men du kan prøve at komme ind. Jamen, jeg forstår ikke, hvorfor man ikke må. Altså, jeg forstår det ikke. Det gør jo, det gør jo ikke en forskel. Det er ikke, fordi det bliver anderledes sådan. Det Nej. kan det købe mindre eller... Er du ikke komme lave, man skal hen? Ja, altså, Bentley, gad du godt have Bentley? Jeg vil hellere have andet. Jeg vil hellere have andet, men hvis det kunne tilbudt en, så Ja, tror jeg, at jeg der har er sådan en der Porsche lige der. nej, dårligt. Ja, virkelig. Jeg så også en Porsche i dag. Hvad Hvad fed? hedder den? Nu den, hvad hedder sådan til der med side? Jeg vil gerne have Rolls Royce. Ja, det var. Ja. Jeg så et billede, da jeg gik på Kings i dag. Så den her, hvad side, hvad er det? Men sidder også T-Rex, det er klassisk. Ja, og sådan, Der er sådan en lidt af besøg over i... ja, i den der sjove. Men det er fjerkræs, hvad hedder det? Conduit Street, Savile Det er Road. sammen med mig. Det giver, altså, lige se, hvor de der rundt i sådan en. Men det har jeg ikke idé. Jeg tager en spar her, og så kører rundt. Og jeg var sådan, jeg sidder bare der og kører rundt i alle ting på min T-Rex. Jeg var sådan, ja, ikke jo. Altså tager han seriøst hele turen.
Kattekvæg. Kan vi ikke det først? Jo. Kattekvæg. Klokken er sådan 2. Præcis. Men hvis det er, så kan du, altså det ved jeg ikke, så skal jeg da bare ikke være med til at hente tarmen, så kan jeg bare få noget negle. Ja. Så kan jeg komme tilbage. Efter. Eller sådan noget, altså hvis vi bliver presset ud foran, så sidder man ikke vel i 5 år. Hvornår skal du være der? Klokken 16. Okay. Okay. Skal jeg gå om 10? Okay, hold da op. Jeg sidder 15 år før. Ja. Det giver jo også mening faktisk, der skal sådan noget så. En time her, og så cirka en time der. Ja. Okay. Nu må vi bare skynde os, eller ja. Jeg ved ikke, hvorfor vi ikke havde tænkt, at vi skulle sådan planlægge, at vi slutter her, eller sådan. Jeg ved det. Vi tager toget her. Men altså, vi har haft en chill dag, ikke Ja. også? Ja. Du har heldigvis været ude på tur og sådan noget. Ja. Den der street er så hyggelig. Ja. Jeg så en på TikTok i dag, sådan, slet ikke fordi den ved, hvor jeg er London, ikke? Ja. Så det bliver sådan noget. Altså jeg elsker, når jeg lige pludselig får noget dansk på TikTok, altså dansk live, så er jeg sådan, Ja, sådan havde den virkelig også. Meget. Jeg tror, det er der.